tiden, så flere kan komme til at stille spørgsmål. Så er der hr. Jesper Petersen. Selvom fru Pia Kjærsgaard helst ikke vil tale om økonomien, så er det jo ikke til at komme udenom, og det er ikke til at komme udenom det faktum, at Dansk Folkeparti har bidraget til, at regeringen har kunne gennemføre ufinansierede skattelettelser. Der mangler 20 milliarder kroner hvert eneste år i kassen, og det er så det, som efterlønnere og pensionister nu er ved at skulle betale for, ligesom dagpengemodtagerne, ligesom børnefamilierne, ligesom alle brugere af den kommunale velfærd gør med de aftaler, regeringen har lavet sammen med Dansk Folkeparti. Fru Pia Kjærsgaard sagde for lidt siden, at man skulle holde op med at snakke om det der med skattelettelserne, der var ufinansieret. Det er en omlægning, og derfor så var der ikke noget at komme efter der. Hvis man ser på, hvad der blev lavet, for eksempel med 2007-aftalen, så de 20% fattigste danskere, de fik ikke 1 krone ud af den skattereform. Et svar, der selv er afgivet her fra Skatteministeriet, kan man se, hvor skæv den er. Kan vi ikke få Pia Kjærsgaard til at redegøre for, bare helt kort, hvordan skatteaftalen fra 2007 og de skattelettelser, der er blevet givet til de allermest velstillede danskere, hvordan den er finansieret? Hvordan var den omlægning i 2007? Og så er det ordføreren. Den blev faktisk finansieret, sådan så mange mennesker mærker det løbende, meget lige nu, i forhold til, at folk skal betale flere grønne afgifter, de skal betale fedtafgifter, sukkerafgifter og hvad ved jeg, multimedieskat og alle de der ting, som vi ikke rigtig bryder os om, netop fordi det skulle være en omlægning. En fuldstændig omlægning, og ikke bare noget, der var grebet ud af den blå luft, som vi bare ville gennemføre. Jeg ved godt, at hr. Jesper Petersen kører et show. Jeg har hørt det ofte, også når han er til møder ude omkring i landet, at der er givet ufinansierede skattelettelser, det er givet til de rige, det er til bankdirektøren osv. osv. Det passer bare ikke den måde, hr. Jesper Petersen lægger det frem på. Den skatteomlægning, som blev foretaget, er fuldt finansieret, krone for krone. Der er endda overskud, når vi når hen til 2019. Det var mig, der var for hurtigt. Det var tid nok, jeg troede. Men så er det hr. Jesper Petersen for yderligere en kort bemærkning. Jo, men jeg vil sige, at det forbløffer mig noget, det svar. Fordi det, jeg spurgte til, det var skatteaftalen fra 2007, som Dansk Folkeparti var med til at lave. Det fru Pia Kjærsgaard kommer med en form for svar på, handler om skatteaftalen fra 2010. Den er langt skævere, den kan vi godt diskutere også. Den er langt skævere end skattelettelserne i 2007. Der er gevinsterne for de mest velstillede endnu større. Men lad os nu bare holde os til 2007-aftalen, som fru Pia Kjærsgaard påstår er en omlægning. Jeg mener, det er en ufinansieret skattelettelse, der blev givet dengang. Den er med til at slå et hul i kassen. Hvis det fornærmer og forarger fru Pia Kjærsgaard så meget, at jeg siger det, så må hun vel kunne give en fornuftig forklaring på, hvordan pokker den er finansieret, den skattelettelse i 2007, som hun påstår var finansieret. Og så skal man ikke snakke om 2010-aftalen, men vi kan måske få det på aftalen fra 2007, hvordan det egentlig kan hænge sammen. Jeg mener det ikke, men der må være en god forklaring. Og så er det ordføreren. Det er korrekt. Men altså, der er ikke på noget tidspunkt, bortset fra den allerførste skattelettelse, som Dansk Folkeparti gennemførte sammen med regeringen, den forårspakke 1, så er der på intet tidspunkt givet ufinansierede skattelettelser. Alt er finansieret krone til krone. Der er ikke noget, hvor den ene kommer til at betale for den anden, eller man ikke kan hitte rede i regnskabet. Det er ganske enkelt ikke rigtigt. Dansk Folkeparti har faktisk sat meget pris på, at hver gang vi har indgået en aftale, så var det noget, der økonomisk kunne bære. Og det har vi gjort med de skatteomlægninger, og den første skattelettelse, som den reelle skattelettelse, som der blev givet, fordi der på et tidspunkt var nogle penge at tage af.